Okay, nu venter vi på, at Maja kommer hjem til mig. Hvad er hun lidt langsom? Så tror jeg, hun kommer. Der er Maja. Lille. Hvad? Er du dum i dag? Ja, jeg var. Nej. Jeg tror før. Nu bare gå ind her. Nej. Du kan slå sådan her. Læg mig gå ind. Jeg kunne aldrig i morges, ikke? Så er det med begge ord. Nej, hold nu op. Hold nu op. Nej. Jeg glemte mig. Stopper. Stopper det. Kys mig, jeg dobbelt. Din hår bliver godt nok rundt på videoen. Den filmer. Så kan man ikke se noget. Hej. Hej og velkommen til Misling og Snaps Look. Mille, cheateren, har ikke været i skole. Nej, jeg gad ikke. Okay, jeg sov over mig. Men desuden skulle vi kun være i skole 2 timer. Så mig har kun været i skole 2 timer. Derfor er klokken nu 11.02. Og jeg pjekkede ikke for det sidste. Hun pjekkede for det sidste. Nu har jeg afsløret det med hende. Godt nok. Så fortæl om mig selv. Okay. Hej, jeg er Mille, aka Misling. Og jeg er 14 år. Jeg er Maja, der er kendt som Missemau på profilen. Og jeg er også 14 år, og jeg bor i Kristebasseby. Og jeg bor i... Jeg bor ude ved Marbækstranden. Og selvfølgelig er det Frederikssund. Hvad skal vi så lave i dag? Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i dag. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Jeg skal være sammen med den der cheateren. Og jeg skal ud og ride. Så kan I få min fodkamera. Det er, hvad min dag går ud på. Fodkameraet. Nej, jeg skal jeg bliver med på den på. Ja, okay. Jeg spiller mig fast. Jeg skal ud og redde. Du er så fed. Ja, og det er det. Nej, for jeg skal ud og redde 2 gange. Nej, det skal jeg ikke. Okay, jeg skal være sammen med hende der. Maja. Og så skal jeg bare være herhjemme. Ja. Kvinden. Ja, kvinden. Nu. Vi skal til det her med Love Island koncert! Skal du med? Skal du med? Der kan tage det. Hvis du skal med, så kontakt os. På Speak. Eller Facebook, ikke? På Speak hedder jeg Ivy Wilder Pot, og Maja hedder Madglad Ged -X3. Lige straight up i mit face. Og på Facebook hedder jeg Mille Kage Marie Andersen og Maja Hammer. Okay, hvad siger man i en blog? Okay, hvis I har nogle spørgsmål, så kan I jo bare sende en mail til os på YouTube. Så laver vi en video med det, og så besvarer vi alle jeres spørgsmål. Okay? Ja, fordi vi er nok med kommentarer og andet. Ja. Det er sådan noget, vi bare elsker. Seriøst, forstår I det? We want to be famous! No, don't. Mille is famous. Juri, men vi... L-O-V-E. Det. Comment. And hey, vi lover det. Subscribe and comment away, ikke? Os. Please. Og add as friend, ikke? Så vi gør 100.
Nå, okay. Hej, hej. Du kender mig ikke godt tilpas. Åh, oh, det er godt. Nu skal jeg bare have den på. Nu skal jeg bare have lidt stik på, så det kan blive rettet til med det samme. Mig er trauma. Ja. Fuck, hvor er det grønt. Her er det grønt. Jeg ligger der. Fuck, hvor er det forfærdeligt. Det er overhovedet ikke sjovt. Jeg har bare en skæv mund.